Prøv engang at se et lækkert sæt her med strømpepinde. Det er det ultimative strømpepindesæt i en lækker lille mappe. Det er fra Lana Grosse, og det er en Nitpro pinde, der ligger inde i. Strømpepindene er 15 cm lange, så det er altså de korte, men de fungerer fint til de der 12, 14, 16 masker på hver pind. Der er fra størrelse 2,25, 2,5, 3 og 3,5. I de tre små størrelser, der ligger der 6 pinde hver, fordi vi er ude i en træpind, og den er tynd. Så sætter du på dig i sofaen, så kan det gå galt. Så der er altså en ekstra pind med i de tre små størrelser. Alt ligger samlet her i mappen, og du har et ekstra lille rum til markører, eller hvad vi lige skal have med her i strømpepindemappen her. Så en rigtig dejlig ting at have, hvis du er god til at strikke strømper.